Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing. Og whoop fucking whoop, nu skal vi til at spille noget FIFA 16. Jeg vil til at prøve at lave de her draft-videoer. Altså, jeg ved ikke engang, hvorfor jeg gider fortælle jer det her. Fordi I sidder sikkert derude og tænker, Molde, ved vi godt, kom nu bare i gang. Hvis der er sådan, du ikke ved, hvad det er for noget, man betaler 15.000 mønter eller 300 FIFA-point, så får du en række valg af nogle opstillinger. På hver plads i den opstilling, der får du fem mulige spillere, som du skal lave. Og så skal du simpelthen lave et hold med det her. Så det gælder om at lave et okay hold med en okay chemistry, de rigtige positioner osv. ud af nogle sådan tilfældige spillere, som du får lov til at låne gratis. Du har så op til 4 kampe til at få den højeste præmie, som der er i guldpakker, som 100k pakker, 50k pakker, 35k pakker. Og jo mere du vinder, jo mere får du for pengene. Så lad os se, om vi kan få nogle af de her 15.000 mønter, og så få en eller anden skide god spiller. Okay, vi har information, der hedder 4-2-2-2. Jeg har aldrig været fan af den her information, og jeg ved ikke hvorfor, fordi at umiddelbart så ser den ud til at dække godt på midtbanen, og den har fire forsvarer osv. Men det er sgu ikke min yndlingsformation. 4-5-1, den har jeg heller aldrig været helt glad for, fordi jeg bryder mig ikke om kun at have en enkelt mand på toppen. 5-2-2-1. Den har jeg heller aldrig prøvet før, og det er simpelthen fordi, der er fem forsvar. Godt nok så er det wingbacks, der skal være det, hvor det skal være meningen, at de skal komme med frem. En 4-1-4-1. Igen, kun en enkelt mand op på toppen. 3-5-2. Der mangler simpelthen bare forsvarsspillere. Så det er lidt noget røv, dem her formationer her. Men jeg tror, at den bedste, vi kan få ud af det, det er en 4-2-2-2. Okay, vi skal så vælge en anfører. Og vi har simpelthen... det er så fucked det her. Vi har en Messi. Vi har en Alexandro. Vi har Ronaldo inform. Vi har Hulk, og vi har Eriksen inform. What the fuck? Nå, lad os se. Ronaldo, han er højre wing. Det er Messi også. Eriksen, han er godt nok... han er godt nok kom. Så ham kunne vi faktisk bruge, hvis det var, men jeg ved fandme ikke. Man kunne måske bruge Ronaldo og så sætte ham op i angreb. Det tror jeg, vi gør. Det, jeg sådan bygger lige nu, det er portugisisk spiller og en Liga BBVA. Det kunne være fedt, hvis vi lige kunne få en skod en her til angriber, men ja, nu må vi se, hvad der sker. Vi prøver. Okay. Vi har simpelthen fået Rossi, Dempsey, Giroud, Martins og Serti. Og det er jo ikke fordi, der sådan er nogen fra de her ting her. Så jeg tror bare, vi tager Barclays Premier League Giroud og bytter ud med ham her. Mister lidt chemistry, men det er fordi, han er højre eller venstre wing simpelthen. Vi prøver at se, om vi kan være heldige i anden omgang her med noget angriber. Defoe og Lopez. Det var faktisk en lort. Men vi har en Alsaia her. Ham tager vi i hvert fald til at starte med. Til offensiv midtbanespillere, der skal vi også helst have noget. Vi skal til at have noget kemi nu, fordi det, som I kan se her, så den her angriber, den lyser rød. Vi tager i hvert fald en kom her. Lad os se, hvad der sker. Santi Cazorla, Christian Eriksen, Oscar og en Götze. Ikke helt dårligt, ikke helt dårligt, men jeg tænker lidt på, hvis vi tager en Oscar, så kunne måske få det til at fungere. I don't know. Den anden kom position. Lad os se. Di Maria fra Paris Saint-Germain, James Rodriguez og en Silva. Vi tror bare, vi tager Rodriguez her, og så bytter vi den her to ud. Sådan der, fordi så får vi nemlig en grøn her, og så burde det opveje, hvis nu vi skulle have nogle røde. Så det er jo sådan set fedt. CDM-positionerne. En Xabi Alonso, Luis Gustavo, Fernandes. Det er jo russisk og alt muligt. Den er svær. Matuidi. Jeg tror, vi tager en Alonso her. Jeg tror på, at han godt kunne komme til at gøre noget. Og så hvis vi bytter ham rundt med ham der, så burde det gå op i noget spansk heroppe. Hvis det er, at vi ikke finder en bedre angriber end ham her, Alacer her. Så lad os se, hvad den næste bliver. Det er skidt.
Ej, det var altså ikke godt. Puha. Jeg håber virkelig så meget på mirakler på udskiftningsbænken. Ah, det er sindssygt, mand. Nå, lad os se, hvad vi kan få på venstre bak. Adriano fra Barcelona. Jeg bliver nødt til at tage den. CB. De Michaelis. Sarko. Mangala. Everton. Jeg tror, det bliver nødt til at tage en Marquinhos, simpelthen. Det er det, der vil give bedst mening i det, at han er fra Brasilien her. En ny CB. Ej, skraldspillere. Nå, der var en Gurado her. Det bliver nødt til at tage. Og her. Højre bak. Nice. Vi har en Djofran. Vi har en Di Marcos også. Jeg tror faktisk, vi tager Di Marcos her. Jeg synes, han klarer det faktisk rimelig godt, når man møder dem rundt omkring i holdet. Men så gælder det bare om, at på udskiftningsbænken lige nu, der skal vi have fat i en anden kom. Vi skal have fat i en anden CDM. Vi skal have fat i en angreb. Vi skal have fat i så meget. Det er sindssygt, mand. Ja, folkens, jeg tror sgu ikke, det kan blive meget bedre end de her 97, som jeg kom op på. Men så har jeg altså også jeg har en Ronaldo, jeg har en Rodriguez, jeg har en Isco, jeg har Alonso, jeg har Casilla, jeg har lidt af hvert, og så har vi altså også noget lækkert herude på kanten. Så jeg tror, det bliver det her, og så se, om jeg kan få en Liga BBA træner simpelthen. Det kunne være rimelig nice. Så lad os prøve at fortsætte her. Ser ikke for rigtigt ud. Det var lort. Nå, har vi noget spansk her? Nå. Det vil bare ikke give noget chemistry, eller hvad? Apparently not. Jo, ham der han vil. Men hvorfor vil ham der så ikke? Den burde da give mega meget. Nå, vi må køre med den tyske så. 98! Ja, hvorfor ikke? Okay, det her, det er så selve holdet. Det blev til en 84 rated angreb. Det blev til et midtbanespil på 83 og en forsvar på 79. Altså forsvaren kunne måske godt være lidt bedre. En hold on på 98 plus 83 i holdvurdering er lige med en 181 trupvurdering. Jeg synes faktisk, det er okay. Når man tænker på, hvor heldig jeg var med det her, sådan, hvor heldig jeg simpelthen var med... Når man tænker på, hvor heldig jeg var med valg af BVA-spillere, som jeg sådan kørte meget efter, så synes jeg faktisk, at vi har sluppet rigtig godt fra det. Det blev til 7 spillere fra Spanien, det blev til 9 Liga BVA-spillere og 4 spillere fra Brasilien. Og den første udfordring, det skulle vise sig at være et andet Liga BVA-squad, som I kan se har Negredo, han har Modric, han har Djofran, alle mulige lækre spillere og... så har han selvfølgelig også en Messi ude på højre kanten. Men det skulle vise sig at være en rigtig stor opgave at stå imod det her hold her. Her der snupper de simpelthen bolden frem op på midten af. Negredo får den. Heldigvis kan han ikke sådan rigtig komme til. Han er virkelig vildt lukket inde. Og målmanden han kan stille og roligt paffe den væk. Som I kan se her, hvis vi lige tager en lille sådan nogenlunde langsom gengivelse, så når min forsvarsspiller faktisk og omringer ham rigtig meget, sådan så han har sværere ved at få trykket bolden af. Men det gav ham simpelthen et hjørnespark, og den vælger han faktisk at spille utrolig flot, og heldigvis målmanden laver en TV-redning. Men udfordringen den var bare ikke slut endnu. Prøv at se her, hvordan han simpelthen bare presser. Her er det simpelthen Messi, der har bolden, og han kommer altså også til skud og er tæt på. Igen blev det simpelthen tid til et hjørnespark, og den her gang skyder han den lidt længere ind i feltet. Målmanden ud og puff væk, og her er han så tæt på med Djofran og gør det til 1-0. Og min modstander var virkelig ikke færdig med at lege skydestelt. Her får han simpelthen et lækker hug fra Rakitic, og heldigvis er min målmand på plads. Men han kunne ikke holde mig væk for evigt, og her fik jeg simpelthen mit første skud i 45. minut. Og man må sige, at det var en meget kedelig kamp her i første halvleg, fordi i første halvleg, der var det stort set kun min modstander, der fik skud på mål, som I kan se her, og her til allersidst, der fik jeg lige en enkelt pind. Men jeg var klar på at gå lidt mere defensiv, og så prøve at se, om jeg kunne arbejde lidt mere med kontraren.
Og det var ligesom om, at det hjalp lidt, fordi her der får vi et frispark, som jeg selvfølgelig lader Cristiano Ronaldo tage, og han er tæt på at sætte den op i det flotte hjørne. Men det giver da et rigtig lækkert hjørnespark, som Xabi Alonso her, han prøver at skyde ind sådan forrest ved stolpen lidt ude. Lander sig ude ved Alacer, og it's an incredible strike. Og det var ligesom om, at mine spillere de sådan havde fundet troen på sig selv igen. Her ender bolden med Ronaldo, der skyder, men desværre overlægger. Men kampen var langt fra slut endnu. Her der kommer jeg til at dumme mig lidt og giver faktisk ham lige bolden. Han tager nogle træk, skyder, stolpe og heldigvis langt væk. Og min modstander han var selvfølgelig ved at komme lidt tilbage i kampen, i det han fik en skud på mål. Men derfor der sørgede jeg simpelthen for at bare få bolden langt opad og så se om vi ikke kunne arbejde med det. Her der har jeg så tvunget hans målmand ud for at hætte den væk. James Rodriguez han tager bolden, og så står der sgu 2-0. Wonderful power. It's a regal strike. Well, I don't think he'll score many better than that in his entire career, Martin. He was a long, long way out. From the moment he hit it, you can see he knew it was going in. Restarting. Og efter det her lille lotto-mål, så følte jeg mig altså lidt mere heldig. Og her der ser jeg simpelthen, at målmanden han er gået ud. Jeg prøver at finde Ronaldo, men jeg kommer sgu til at skide på mål. Og ja, så i 90 minutter, så gør jeg det simpelthen til 3-0. Og dommeren giver simpelthen bolden op, kun for simpelthen at fløjte kampen af, og vi vinder simpelthen 3-0. Jeg må godt nok indrømme, jeg havde lidt svært ved at føle en glæde ved den her sejr, fordi hvis der man kigger på statistikkerne, så var det altså, det var min modstander, der havde alle skuddene. Det var ham, der havde boldbesiddelsen, og det var bare ham. Han var faktisk bedre end mig. Men alligevel, så er det så sådan en ringe ind til mig, der kan vinde den her kamp 3-0 på grund af held. Min skudprocent var godt nok meget bedre i det, at jeg ramte mere på mål selvfølgelig, i det jeg fik de her tre mål. Men jeg må godt nok sige, at held, det havde meget at sige i den her kamp. Men det blev det til den første sejr, hvilket betyder, at vi sådan har oppet chancen for at få noget godt i den her pakke. I nummer 2 kamp, der mødte vi altså også et rigtig godt hold. Det er også en, der sådan har fået Ronaldo, som han har valgt at sætte som en angriber også. Han har bare fået en anden formation. Dog så lurede jeg lidt over, at han kun havde 67 i holdånd. Og i den her kamp, der var det også der kom lidt godt fra start. Her der prøver jeg på at smide den opad. Den lander så ved Ronaldo, og han er tæt på at hamre den ind til 1-0. Men min modstander, han var altså heller ikke helt uden evner. Her får han simpelthen bolden med Memphis Depay, og så går det ellers stærkt, fordi ham kan jeg sgu ikke følge med. Han snyder simpelthen en 4-5 af mine spillere og får et skud på mål. Men heldigvis lige på ham. Og det viste sig at være en halvleg, der var lidt sjov, fordi igen, der havde jeg kun et skud på mål. Og han havde sådan 5 skud med 54% boldbesiddelse. Altså, jeg var huge underdog, men jeg sidder bare her tilbage og tænker, hvordan kan han spille så godt med med team chemistry på nummer 60? Er han virkelig så god? Altså, kan det virkelig lade sig gøre? Men 0-0 ved halvleg. Rigtig kort inden i anden halvleg, der får han simpelthen det her frispark, der sådan er okay langt ude. Den lader han selvfølgelig Ronaldo tage, og så står der altså 1-0, og jeg sidder bare tilbage med åben mund og en controller, jeg har bare har lyst til at smadre, fordi jeg kan bare ikke forstå, at den kan gå ind. Men det gjorde den, og jeg er bagud 1-0. Og det var ligesom om, at jeg simpelthen ikke kunne gøre noget med bolden efter det mål. Her der er det simpelthen Matuidi, der kommer fri på en eller anden mystisk måde, og så sidder den altså bare klokkerent op i hjørnet. Prøv lige at se her, hvordan han simpelthen bare tør røv i mig fuldstændig. Og de iskolde venstre ben sidder lige der, hvor den skal. 2-0. Jeg har bare fundet en, der er bedre end mig. Men så igen, det der eddermame mange, der er. Og ja, dommeren han fløjter simpelthen kampen af kort efter det. Og jeg må bare se mig slået. Altså, hvordan det kan lade sig gøre. Fordi jeg ved, når jeg laver et squat på, der har de her 67-62 i Team Chemistry, så kan jeg ikke få dem til at spille sammen. Der er rigtig mange hold, jeg laver på 100 Chemistry, som jeg heller ikke kan få til at spille sammen. Jeg ved ikke, om det er fordi, at han har styr på sine spillere, han ved, hvem der spiller, hvordan de spiller osv. osv. Men nok om det. Jeg fik en guldpakke, en sølvspillerpakke og en premium guldpakke i reward her for den her gang.
røvfuld, hvis man kan sige det sådan. Og jeg starter selvfølgelig med at åbne sølvpakken og håber på, at der er noget lækkert noget i. Umiddelbart så vil jeg ikke sige, at der er noget, men jeg skal ikke kunne sige det. Men jeg har simpelthen valgt bare at gemme alle sammen, og så må vi se, om der dukker noget op. Derudover, en guldpakke og en premium guldpakke. Vi tager premium guldpakken først her, åbner den, og ja, der viser sig så at ikke at være sådan det helt store, desværre. Jeg håbede lidt på, at jeg i hvert fald kunne få en spiller, der var de her 15k værd, men desværre, det kunne ikke lade sig gøre. En guldpakke til sidst her, forventer sgu ikke meget af den. Bruger den faktisk kun til at hente nogle kontrakter og fitnesskort og alt sådan noget. Men jeg blev faktisk lidt glad, da jeg fik ham her, fordi jeg kan huske, han var lidt vild. Jeg tror, det var i 15'eren, så ham skal jeg nok prøve en gang på et eller andet tidspunkt. Men det var sådan set, hvad der var for mig i den her episode. Jeg håber på, at du vil kunne lide videoen, og husk, at du kan altid se mere, hvis der er sådan, du kigger rundt på min kanal. Jeg vil prøve at se, om jeg kan komme til at lave noget mere FIFA, men godt nok det her, det er godt nok meget arbejde. Jeg har virkelig brugt lang tid på at redigere den her. Hvorfor, det forstår jeg ikke helt, men jeg tror, det er den måde, som jeg optager det på. Du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du så med. Indtil næste gang, folks. Hej hej.